Nu skal der til at ske noget andet. I går syede du 4 firkanter sådan her. Og nu skal de til at sy sammen. Så du gør det, at du tager 2 firkanter. Her samler jeg dem lige med de her Wonderclips, så jeg er helt sikker på, at de ligger lige over for hinanden. For det er ret vigtigt, når jeg skal til at sy dem sammen. Sådan. Og nu kommer det allervigtigste. I dag skal du kun sy sammen herinde. Og det vil jeg jo gøre med små sting. Så jeg stikker ned her. Og sørger for, at knuden ligger indeni. Og så syr jeg ellers alt sammen, ligesom jeg ville gøre, hvis det lå. Og så sådan vil jeg sy hele vejen rundt. Men kun for enden. Men gerne på begge to. Rigtig god fornøjelse.